Hallo YouTube, velkommen til den her lille video om hvordan vi vil vise hvad vi kan på en trampolin. Og om en stor han er med. Ja. Så jeg skal lige, det kan godt være at den bliver lidt underlig. Så det er min storebror der starter med at lave et trick. Baglænder. Sådan. Ja. Det var en dobbelt. Jeg ved ikke, om vi ser det ordentligt, men... Det får vi se. Okay, så er det jo storebror igen. Og baglænder land på ryggen. Og I sætter hernede. Okay, din tur. Smil. Smilhuller. Okay, nej, Nå, kom igen. det kunne jeg ikke lave. Nej. Jeg skal ellers prøve at lave, se om jeg kunne lave en flikflak, en flikflak, og så flikflak og en baglænder. En koldbølle! Oh, fuck! Den vil blive ordentlig. Jeg laver en flikflak. Flikflak! Det var ikke en Har flikflak. du sagt flikflak fra YouTube? Oh, Fuck! og nu ligger den lige sådan i sidste. Nu er det sort. Skud dig ind til kameraet. Og det kommer også lillebror igen. Og stop. Så en dårlig. Du er lige nu for det. Okay, vi starter med. Okay. Nej, vi starter med, at vi kigger den vej. Okay. Du filmer ikke også? Ja. Nu gør jeg også. Så filmer du den vej. Og så kommer du over til mig. Og så ser jeg det. Det er du godt forstået. Isak.